pokkers. Står du der i shorts og sommerdæk? Jamen har du da slet ikke set vejrudsigten, menneske? Den går ikke længere nu. Nu behøver du altså ikke være en af de der tosser, der tager chancen, når vejret det skifter. Næste weekend åbner Mekonomen Autoteknik Danmarks største dækskifteaktion. Du kan få monteret vinterdæk på et af vores værksteder i hele landet. Helt gratis. Ring til Mekonomen direkte på 70 140 140.